Hej med. I dag vil jeg gerne vise, hvordan man både skærer og steger nyretapper. Det her det er nyretapper er en muskel, som sidder inde og holder nyren. Det har faktisk ikke decideret noget med nyre at gøre. Mange tror, det er indmad, ligesom lever og hjerte. Det er det ikke. Det er en muskel, ligesom så mange andre på dyret. Det er en økologisk version her, og jeg har pudset den en lille smule til, trimmet den lidt ned. Der var lidt fedt hister her, det tager man af. Der er en sene her, den skal I altså skære fra selv, når man får den leveret. Jeg kan lige vise jer her, hvordan. Så kører man lige sådan skråt med kniven op ad senen. Den er faktisk sådan dejlig, på den måde er den lidt dejligt tyk, så man ikke kommer til at skære igennem. Sådan der. Så lægger vi lige ud her, tager op, og så ind under senen her. Og skal lige have det hele med her, nu er jeg i gang. Og jeg skifter til den her. Sådan der. Af med den. Sådan en nyretap her, den er lidt kileformet. Fjerner vi det her væk. Og her. Det er den ene side. Det, man skal, der er vigtigt, det er, at fiberne går på tværs her. Og man skal altid krydse her, når man steger det. Jeg vil anbefale, at man tager, nu tager vi den tynde side væk, så tager vi den tykke side her. Hvis vi så åbner kilen på den her måde, lige skærer lidt, ikke hele vejen igennem, kun lige lidt, så kan vi nemlig folde den her ud af. Og lige pludselig har du et stykke kød, som er lige højt, og ikke sådan kilet. Denne her, den skal vi så have over på grillen. Det kan vi nu også gøre med den anden, men nu kan jeg starte med at vise den her. Den skal over på grillen, vi skal lige salte den lidt, og så skal den have skoldhed varme. Og vi snakker, nu er vi varmet rigtig godt op herovre, der er 300-350 grader. Vi salter det kort, så vender vi det, og vi er nede mod 1,5-2 minutter. Og så skal den af, 1,5-2 minutter på hver side, og så skal den af, hvile, og så skal den skæres. Det her det er præcis sådan, som jeg bedst kan lide det. Det her det er moderat mængde, og det her, du kan se helt rosa rødt, lækkert, der er der stadig lidt fra den hårde kant herude. Er du til lidt mere levende, altså hvor det er godt råt, så har du sådan muligheden for den her, og ellers så skulle man have givet den lidt ekstra. Det her, det er meget råt, hvis man kan sige det sådan, men det er faktisk sådan, det skal spises. Det skal simpelthen have så lidt som muligt her. Nu kan de tage fra den her side her. Det her faktisk er vi nået op i det rigtig flotte her. Der er lidt for enhver smag. Hvis du hellere er til den, hvor der er stegt lidt mere, så kileformer du den af nummer to også. Det er en smagsag, der er to måder at gøre det på. I hvert fald er den her, hvor fiberne går kun én vej, og den anden, der går de... Ja, når du deler dem, går de så skråt. Det skal man i hvert fald bare huske. Men der er ikke mere at sige. Velbekomme. Super lækkert. God dag.